og velkommen til Mød Verden. I dag har jeg inviteret en af Danmarks førende vulkaneksperter, nemlig Henning Andersen. Han lever under for vulkaner, og derfor har han udgivet 10 bøger om vulkaner. Så er han rejseleder på rejser til vulkanske områder, og så holder han mange foredrag om vulkaner. Og så har han boet de sidste 30 år af sit liv i Nordvestkvarteret. Så velkommen til, Henning. Mange tak. Ja, jamen hvornår begyndte din lidenskab for vulkaner? Ja, det gjorde den jo faktisk, da jeg var en dreng på 8-9 år. Jeg læste Jules Vernes Rejsen til Jordens Indre, den mest urealistiske af hans romaner. Fordi der er en, der kan kravle ned igennem en vulkan op på Island, og så sidde på en tømmerflod om på en glødende lavastrøm, og komme ud igennem Stromboli nede i Italien. Det er ganske urealistisk, men den fascinerer mig. Fordi dengang, da Jules Verne skrev sin roman, der vidste man ikke så meget om Jordens Indre forhold, som vi ved i dag. Det var den ene. Den anden bog, jeg læste, det var om Pompejis undergang, om Plinius' beskrivelse af Vesuvs udbrud i år 79, hvor han som en dreng på 17 år sidder og kigger på skyen, der stiger op af vulkanen og breder sig ud, og hvordan aske og sten, pimsten, sådan noget som det her, falder ned over Pompeji og begraver hele byen. Den fascinerede mig så meget. Og det var faktisk det, der satte starten i gang med min interesse. Og så har du været fascineret af vulkaner lige siden? Ja, fordi jeg synes, det var så spændende med de der indre stærke kræfter i jorden, så vi mennesker først nu, inden for de sidste 30 år, er begyndt at kunne forstå mere af, hvordan de i virkeligheden hænger sammen. Så den forskning om vulkaner er jo forholdsvis ikke helt ung eller ny, men det vi ved om vulkaner i dag, det er jo meget mere, end vi vidste for 50 og 100 år siden. Mm. Og hvad er det, der fascinerer dig så meget ved vulkaner? Først og fremmest, fordi du har at gøre med nogle energier, nogle kræfter i jorden, der er ødelæggende, ekstremt ødelæggende, kan udslette alt form for liv, men også nogle energier og kræfter, der skaber liv. Altså, ligesom i de store verdensreligioner, der handler om det gode her og det onde her, så har du i en vulkan det gode ved den frugtbare jord, som den afgiver til menneskene, og det er årsagen til, at menneskene bor ved foden af vulkanerne. Og det andet, det er det ødelæggende, når de går i udbrud og udsletter alt form for liv og i det hele taget. Men også det der med, at du kan ikke leve uden det ødelæggende. Du kan heller ikke leve uden det skabende, ligesom i religionen, hvor du tilbeder Gud og djævlen, findes jo i alle verdensreligionerne. Mm. Og uanset om du fører krig, man fører krig i religionens navn, så fører man virkelig en krig imod sig selv, fordi vi er alle sammen en del af alting, af liv på jorden. Mm. Vi bliver født, og vi vokser op, og vi lever et liv, formerer os måske, og så dør vi på et tidspunkt. Og der skal vi huske på, at vi mennesker, vi har 100 år allerhøjst at leve i her, så er vi færdige. Men naturen har millioner af år at tage af. Den er tid nok, og det er derfor, vi mennesker, vi tager ikke ved lære af vores erfaringer, og det er derfor, vi tænker ikke på, hvor farlige vulkanerne er, selvom de ikke har været i udbrud i 1000 år. Det er jo sket for 1000 år siden, siger vi mennesker så. Men det, der er sket før, det vil ske igen. Naturen, den spørger ikke dig om lov til at hvornår den skal gå af. Den gør det selv, når det passer den. Og det kan vi mennesker ikke have nogen indflydelse på. Og det var nok det, der fik mig til at fascinere mig med vulkaner. Her har du nogle energier og nogle kræfter, som vi ikke har nogen indflydelse på. Ja. Ja. Og hvordan, hvorfor er vulkaner så vigtige for kloden? Fordi at luften, ilten i atmosfæren er skabt af vulkansk aktivitet, det vil sige de gasser, der frigiver sig i et vulkanudbrud. Alle de forskellige vulkanske gasser, de danner ilt, og på et tidspunkt så har du ilt i en atmosfære. Og for det andet, den ældste form for jord, jorden som vi går og bor, lever ovenpå, er skabt af størknet lava, altså der er kommet flydende ud fra jordens indre, igennem millioner af år, fordi naturen har stadigvæk tid nok at tage af. Den er ikke som dig og mig, der skal nå alt. De skøre ting, vi skal lave på de 100 år, vi er her. Jeg synes, livet er alt for kort. Altså, 100 år, det er jo ingenting. Et år, det flyver jo afsted. Og 10 år, jo ældre du bliver, jo hurtigere går tiden. Ikke? Men altså, det sundeste for et menneske, det er at leve i nuet. Og det er også det, der fascinerer mig ved vulkanerne. Det er de mennesker, der bor i skyggen af de store vulkaner. De ved noget om naturen og har en respekt for naturen, som andre mennesker, som vi ofte ikke har. Jeg siger ikke, at alle danskere ikke har det, men altså, mange af os har det i hvert fald ikke. Og hvad,
Ja, men hvorfor vælger folk at bo op af en vulkan, hvis der kan gå i udbrud? Ja, først og fremmest fordi, at jorden er frugtbar. Mm. I de subtropiske og tropiske lande, jo nærmere ækvator du kommer, og jo mere regn der kommer, det frigør grundstoffer i den vulkanske aske, og også lava, som årene går, og det giver gode grundstoffer for planterne, der gør, at du kan høste op til 3-4 gange om året, i stedet for, hvor du ellers kunne høste én gang. Mm. Det er årsagen til, at folk vælger at bo der. For det andet, så er jorden forholdsvis billig. Byggegrundene er billige i forhold til andre steder. Og så, når en vulkan ikke har været i udbrud i måske 1000 år eller 150 år, så bygger folk husene og byerne nærmere vulkanen, og samtidig bygger de op ad siden, og så bor de også samtidig nede i bunden af selve kraterne, okay, oven i toppen af vulkanen. Og der må jeg jo sige en ting, at den farligste vulkan, det er ikke den, du kan se som et bjerg, der ryger i toppen. Det er den, du ikke kan se, og som du lever og bor inde i, uden at kan se den. Ja. Og hvad vil det så sige? Det vil sige, at nogle steder, der er vulkanerne, ikke bjerge med hul i, men det er dybe sænkninger i jordens overflade. Mm. En kaldera, som betyder en krater, gryde, hvor folk bor faktisk inde i selve, oven på selve vulkanen, altså oven på en ildovn, kan man faktisk sige. Om du bor på toppen af Vesu eller Hekla, eller du bor i en kaldera, det er det samme. Mm. Og der har du altså lige, for eksempel i Syditalien, ved, ikke Vesu, men lige vest for Napoli, en kæmpe gryde, en kaldera, hvor der bor 500.000 mennesker i små byer inde i selve vulkanen. Og de lever jo meget risiko. Fyldt, kan man sige, altså i risiko for at blive udslettet ved det næste udbrud. Mm. Men de lever livet her og nu. Mm. Ingen kender dagen, før solen går ned, og ingen kender dagen, før værtshuset har lukket, kan man sige på gammel dansk. Men de har også en form for respekt for naturen. Og så siger psykologerne jo, at vi kan godt lære at leve med en fælles truende fare, som en vulkan er. Det kan man godt. Og det gør de jo også rask væk, og så har de en stærk tro-religion på, at de beder til, at der ikke vil ske dem noget. Mm. Og det ser man jo gang på gang i VVSU, og, som er verdens tættest beboede område, hvor der bor 3 millioner mennesker omkring Napoli. Ja. Og menneskene tager jo ikke ved lære deres fortid eller deres erfaringer. Og derfor er det nu verdens tættest befolkede område, fordi jorden er så dejligt frugtbar. Mm. Og så bliver man hurtigere velhavende. Alt det her i det her liv for mennesker handler om at tjene mange penge, ikke? Mm. Og specielt de fattige udviklingslande, rykker folk bebyggelser nærmere og nærmere vulkanerne, fordi vi bliver flere mennesker på jorden. Og derfor så rykker de ind i risikoområder nu, med større chance for, at det vil gå galt. Mm. Ikke kun med vulkaner, men også med jordskælv for eksempel. Ja. Og det er årsagerne til, at folk bor sådan nogle steder. Ja, og hvor meget har du talt på, hvor mange mennesker, der bor sådan for tæt på en vulkan? Jamen, det kan jeg jo ikke sige, men det er altså, når jeg tænker på, at vi har 2.500 vulkaner på jordkloden, som man skal holde øje med, og der er betegnet som aktive. Mm. Og en aktiv vulkan, behøver ikke at være en vulkan, der har været virksom i den tid, mennesker har eksisteret. Det vil sige de sidste flere adskillige 100.000 år. Men det kan være en vulkan, som man har registreret liv under. Mm. Af varme, der afgiver varme, uden at behøve at komme i udbrud. Mm. I den historiske tid, og det vil sige den tid, vi mennesker har boet der. Og nu ved vi jo mere om vulkaner, end det gang, da du og jeg gik i skole for en del år siden. Og derfor så er det jo så sådan, at vulkanerne, de skal man holde øje med. Undskyld. Ja. Ja. Kan du fortælle lidt om, hvordan vulkaner bliver dannet? En vulkan, den dannes jo ved, at jorden skal af med sin overskudsvarme. Mm. Jorden blev skabt for de her 4 milliarder 600 millioner år siden. Og tid, det er noget, vi mennesker selv har skabt. Tiden eksisterede ikke, siden at man lavede en kalender, en årstal med et år, så mange dage. Før var der ikke noget, der hed tid på jorden. Men hvis jeg fortæller dig 4 milliarder 600 millioner år, det siger der ikke noget rent tidsmæssigt set. Men hvis jeg så fortæller dig, at du kan tælle jordens alder med et år for hvert sekund, dag ud og dag ind, så kan du tælle i 144 år, hvis du lever så længe. Mm. Men den tid, vi mennesker har været her på jorden, hvis du tæller
i samme tidsmarm. Med et år for hver sekund, dag ud af dag, så kan du tælle i 14 dage. Så vi mennesker har kun været i 14 dage ud af 144 år. Mm. Derfor skal vi ikke tro, at vi har været altid på, på jordkloden her. Mm. At det er os, der bestemmer. Vi har ikke været her uden i 2 uger ud af 144 år, i den tid jorden har eksisteret. Og vi mennesker kom til, men vi kommer også til at forsvinde en dag. Mm. Det samme skete for dinosaurerne, de her store, flotte rovdyr. For 65 millioner år siden, da der kom en kæmpe stor meteorit, ballerne ind i Mexico, Yucatán-halvøen, og udslettede alt levende liv ved kæmpe gaseksplosioner, da den her meteor ramlede ind i jordskorpen og borede sig dybt ned i jordskorpen og satte gang i jordskælv, og også fik magma, det vil sige smeltede glødende masser, inden for jordens varme indre til at strømme ud i vulkanudbrud. På den anden side af jorden, der har du den indiske kontinentalplade, som presser sig som et isflage på havets bølger ind imod Himalaya-bjergkæden og folder bjergkæden op, fuldstændig som så folden på et vokstue. Mm. Fantastisk. Ja. Og det er altså det, den ulykke, kan man sige, den kæmpe katastrofe, der skete dengang. Og den slags ting kan sagtens ske igen. Ja. Men du spørger om, hvordan en vulkan bliver dannet, og det kommer jo så af, at jorden blev skabt for disse her 4 milliarder 600 millioner år siden. Så samler nogle bittesmå meteoritter, klumper fra den store Big Bang, som ingen rigtig ved, hvorfor det skete, så omkring hinanden og danner kloder og klumper, der bliver større og større. Og disse stenmeteoritter bestod af jern, nikkel, iskrystaller, altså vandet kom til jorden på den måde, i disse stenmeteorer, og bliver til større og større kloder. Og til sidst så samler jern og nikkel har den egenskab, det samler sig inderst i sådan nogle klumper, stenklumper. Og så er der nogle grundstoffer, uranium og thorium osv. i den her jern og nikkel, der frigiver sig varme, energi i form af varme, og på den måde så begynder den at smelte og danne jordens glødende inderste kerne, der består af jern og nikkel. Uden om den kerne har du den flydende jordkerne, og så har du endelig jordens kappe, der er knap 3.000 km tyk, og så bor du og jeg ovenpå på kontinenterne. Vi bor i Danmark, der er en del af det europæiske kontinent. Men disse kontinenter, de har den funktion, at de bevæger sig. De ligger ikke fast, som vi tror. De bevæger sig med nogle få centimeter om året, og det skaber jordskælv og vulkaner, og der, hvor problemerne finder sted, det er der, hvor de støder sammen. Enten trækkes fra hinanden, imod hinanden, eller der er hotspots, det vil sige ekstra varme, der i dybe opstrømninger nede fra jordens yderste kerne, strømmer opad og afgiver varmen ud som smeltet lava. Og lava, italiensk ord for flydende stensmelte, er det samme som magma. Magma er et gammelt græsk ord for rødgrød. Altså, og det er faktisk det samme materiale, og vulkanologerne, de er nu mere og mere enige om, lava, det skal vi have væk, det ord. Det er misvisende, det hedder magma, alt sammen. Okay. Og det er faktisk mere korrekt at sige magma. Mm. Og så, hvor voldsomt udbrud bliver, det afhænger af, hvor meget energi der er i det udbrud. Mm. Men vi skal huske på, at jorden er nødt til at skabe med sin overskudsvarme, for ellers vil den eksplodere. Mm. Men som jeg nævnte for dig før, så er det sådan, at vi kan ikke leve uden vulkanerne, fordi de har været med til at danne havet i verdenshavene. Fordi når en vulkan går i udbrud, så hæver alt det varme sig, og jo højere det her varme materiale ned i kappen stiger op, jo hedere bliver det. Og pludselig begynder det at boble, pludselig begynder det at koge, når det når op for eksempel i lavere omgivelser under jordens overflade. Og så dannes der magma, ligesom blodbobler inde i et vand, for eksempel når du sætter en kedel vand over komfur og varmer det op, så pludselig begynder det at boble og koge. Og hvis ikke sikkerhedsventilen er åben i kedlen, så eksploderer kedlen. Mm. Og på samme måde eksploderer vulkanen. Så al form for vulkanaktivitet er en afgasningsproces fra jordens indre, hvor voldsomt udbruddet bliver. Det afhænger af dels lavaens kemiske sammensætning, altså magmaens kemiske sammensætning, hvor meget silicium, grundstoffet silicium, det er det samme som kisel. Jo mere grøn der er havregrød,
jo mere sejtflydende, jo mere tykflydende bliver havregrøden. Jo mere gryn der er i lava, silicium der er i lava, jo mere altså magma, jo mere sejtflydende bliver lava, jo mere eksplosivt bliver vulkanudbruddet. Mm. Fordi gasserne, der opstår ved selve, at magmaen trænger op, de skal ud på et tidspunkt, og så splinter de simpelthen magmaen i stykker og danner askekorn. Mm. Så er det vulkansk aske, som det her har her. Du kan se, det er sådan noget askestøv, som faktisk består af bitte små glasstumper. Mm-hmm. Det er ikke brændbart askestøv, som fra en kakkelovn. Og det var den type aske, der lukkede luftrummet her i Europa i 2010, da Eyjafjallajökull-vulkanen op på Island var i udbrud. Og vindretningen desværre gik i sydøstlig retning og lukkede luftrummet i hele Europa. Fordi hvis den type askestøv kommer ind i jetmotorerne i flymaskiner, så kan det give motorstop, og så styrter flyet ned. Ja. Derfor lukkede man luftrummet. At så der har været langt større og har fundet langt større voldsomme vulkanudbrudssted i Island og mange andre vulkaner på jorden før i tiden. Det er helt sikkert, og vi har fået meget mere askestøv i luften, også i Danmark, i 1783. Men da havde vi ikke flyvemaskiner, og der fløj du ikke til New York og købte nye sko, som du gør i dag. Mm-mm. Sådan er det. Ja, okay. Ja, men jeg tænker også på, nu sagde du, forklarede du om det her store vulkanudbrud, der var for 65 millioner år siden. Med dinosaurerne. Og så, hvad har der ellers været af store historiske vulkanudbrud? Der har jo først og fremmest, altså vores, den klassiske historie, det er jo Vesuv og Pompeji i år 79. Og det er fordi, at Plinius den yngre, som jeg læste om, da jeg var dreng, han er den ældste, den første beskrevet menneskelige, altså det første menneske, der har beskrevet et vulkanudbrud på jorden, det var Plinius. Romeren Plinius, der skriver til Tacitus, den romerske historiker, hvordan skyen stiger op, og asken falder ned, og folk løber hen ad gaderne og jorden for at komme væk fra det her skrækkelige, der sker. Og derfor kalder man den, den er nemlig så præcis beskrevet og godt beskrevet, så vulkaneksperter i dag, det kalder den for den pliniske udbrudstype, efter Plinius beskrivelse. Og det vil sige en meget voldsom vulkanudbrud, i, som der udspyrer aske og sten. Mm. Ikke så meget flydende lava, fordi når ikke der kommer flydende lava ud i sådan et udbrud, så er det fordi, at magmaen er så tykflydende, så den splinter simpelthen til aske. Og det, der kommer ud, det er sådan en pimsten. Ja. Og pimsten, det er det samme, der svarer til skumsprøjt på havets bølger. Så er det bare skumsprøjt på flydende lava. Den er så let, så den kan flyde om på havet. Og faktisk så brugte vores fod... Men er den ikke flydende, når den kommer ud? Jo, ja. men den er glående hed også. Ja, men den kan flyde oven på vand? Det kan den sagtens. Okay, ja, den er meget let. Og bruges som byggemateriale til... Og fodterapeuterne for 100 år siden i Danmark, de brugte dem til at pudse folks fødder med. Ja. Så det er jo meget sjovt, ikke? Pudse fødder, jo. Men du nævnte også, du har nævnt for mig, at der var et kæmpe vulkanudbrud for 2 millioner år siden. Ja, det var i Yellowstone over i Amerika, supervulkanen. Det er jo sådan, at ordet supervulkan, det er et, som vi mennesker selv har opfundet. I år 2000, der var der i BBC et interview med en vulkansk ekspert fra Amerika, og der brugte en TV-rapporter, en journalist, ordet supervulkano, og derfor har man brugt ordet supervulkan. Det vil sige den voldsomste form for vulkanudbrud på jorden. Og det var nemlig et superudbrud, det der fandt sted i Yellowstone for 2 millioner år siden. Yellowstone, det er lige så vel som, jeg nævnte før, caldera-vulkaner, altså hvor ikke der er noget bjerg, men det er en sænkning, hvor folk bor indenfor calderaen, altså i selve vulkanens kratergryde, kan man sige. Krateret, det er åbningen i vulkanen, men det er bare en sænkning i det her tilfælde, i stedet for. Og der har du Yellowstone Nationalpark, som består af en kæmpe stor kratergryde, hvor der lever alle mulige levende dyr og former for dyreliv, og menneskerne bor der også, og det er jo et skønt sted med en masse gejser og springkilder. Og der hvad var konsekvensen af den? Eller? Jamen det er altså, konsekvensen var, at alt livet på jorden, det blev faktisk udryddet, fordi når der kommer så meget askestøv, og også gasser, og svovldioxidgasserne er en af de vigtigste vulkanske gasser, ved siden af vanddampen, som strømmer ud, og det er jo med til at ætse atmosfæren og ødelægge alt form for planteliv og i overvis. Altså nu kan vi nok, det hedder så nok, at vulkanerne er skabende, det er de også, men hvis udbruddet er så eksplosivt og så fyldt med silicium, altså så
eksplosivt, så er det ødelæggende i stedet for. Men er så materialet, det askestøv, at det så igennem nogle år, så i stedet for at blive forberedt, det er sådan en anden historie. Men altså generelt, hvis der kommer voldsomt udbrud, som det, der skete dengang, så udryder det altså livet på jorden. Og det skete for 2 millioner år siden. Og når vi så går 75.000 år tilbage i tiden fra i dag, der var der et udbrud på Sumatra i Indonesien, Lake Toba hed den, som spydede så meget ubådsmateriale op i form af askestøv, så det forhindrede solens stråler i at komme ned på jorden og varme jorden, og op plus den nedre del af atmosfæren. Så alt planteliv næsten over hele jorden, det blev udryddet. Og giftstøv, som altså laser og kvalte, sådan så dyrene blev forgiftet, og de døde i kort tid. Også i samtidig med svovldioxiden, altså gasserne, svovldråberne. Fordi når solen ikke kan trænge ned igennem det der gaslag i atmosfæren, så der er det svovldråber, altså svovlerosoller, som det hedder. Og det sænker temperaturen, og det fik den nye istid til at kulminere. Og der levede folk faktisk sammen, vores menneskelige forfædre sammen. De kryb sammen nede i huler nede ved havet, forestiller man sig. Og hvis ikke de havde lært at samarbejde, i stedet for at slå hinanden ihjel, som vi er så dygtige til, også den dag i dag, at føre krig mod hinanden. Hvis ikke de havde accepteret hinanden, som de var, så havde vi ikke været her i dag. For så havde vores forfædre også blevet udryddet. Fordi der er flere og flere forskere, der mener nu, at kun ca. 50.000 mennesker har overlevet de der ekstreme klimaændringer. Hvor mange var der på det tidspunkt? Ja, man mener faktisk, der har været et par millioner. Ja. Men vi kan ikke sætte tal på nøjagtigt. Det her, det er på forskningsstadiet. Og der skal jeg lige sige en ting, som mange har svært ved at forstå også i dag. Geologi, det er ingen sikker videnskab. Vi ved mere om ting, der foregår op i luften, op i universet, end vi ved om vores egen jordklæde. Vi ved meget mere, end dengang du og jeg gik i skole. I dag, der ved vi meget mere, men vi ved ikke nok. Og der er stadigvæk nogle ting, som vi altså ikke kan ligesom give svar på, og som man stadigvæk diskuterer. Hvordan er det med det og det, der sker inde i jorden? Ja. For eksempel forudsigelsen af jordskælv har vi svært ved at kunne. Man kan ikke måle. Man kan måle spændingerne af jordpladerne imellem kontinenterne, hvor de skubber imod hinanden på grund af strømbevægelserne inde under jordens kappe. Men vi kan ikke måle, i hvilket øjeblik bruddet kommer, når jordskælvet kommer. Men du siger, men hvis du forklarer mig lidt, men lidt kan man dog, ikke? Ja, i Japan, steder... japanerne, de, og også amerikanerne for det sags skyld, er jo dygtige, og det er der også andre, der er. Men de er faktisk tæt på nu. I dag, der er de tæt på at have fundet en eller anden form for metode. Altså, så man kan sige, nu kommer jordskælvet altså om et halvt minut. Ja. Og der er de det er så kort tidshorisont, ja, ikke? Desværre for kort tid. Man ikke kan bruge det til noget. Når det så er sagt, så er det jo godt, man kan nå at stoppe Shinkansen, der kører med 500 km i timen ned igennem Japan. Altså toget der, eller 300 km i timen er det, hvis det kører ned igennem Japan. Og det er også godt, at man kan, man kan nå at lukke tilførslen på de der atomkraftværker. Men det allervigtigste er jo, at folk i Tokyo, japanerne i det hele taget, de har bygget husene så solidt, så de kan stå sådan her og bevæge sig fra side til side. Og børnene i skolerne i Japan, de har ugentlige undervisning i jordskælvsøvelser. Når det lyder 3 gange ud igennem sirene op i hjørnet i loftet, så løber du alt, hvad du kan ned under bordet, og så lægger du hovedet sådan under, og væk fra glas og vinduer, der kan gå i stykker, så ned under, og fordi så har man det, der hedder jordskælvsøvelser. Og det har man vendet sig til. Så vi har vendet os til regnvejr. En japaner spurgte en dansker, har I ikke jordskælv i Danmark? Det har vi jo her hver dag, 4 gange om dagen, der ryster jorden jo i Tokyo. Så du kan føle det. Andre steder, ikke så kraftigt, men altså, der er nogle steder, der lever man altså med jordskælv, men også med vulkaner. Ganske roligt. Altså, man tager det og spørger islændingen. Nu er Island jo et af de lande, som er meget tyndt beboet af mennesker, hvor kun der bor 320.000 indbyggere, i forhold til, at der bor i Danmark, der er så er Island jo 3 gange større end Danmark, rent arealmæssigt set. Altså, Island er
langt større end Danmark, men kun 320.000 mennesker, og de bor halvdelen af dem i Reykjavik, og den anden halvdel langs kysterne. Så langt tæt fra vulkanerne, som de nu kan komme. Ja. Generelt. Ja. Og så er der, jeg mødte en i Argentina en gang, der forklarede mig der, at når jorden ryster hver dag, er det faktisk ligesom at vulkanerne er positivt, fordi at så undgår man en kæmpe jordskælv, ved at jorden lige ryster. Ja, altså jordskælv. Hver gang dagligt. Ja, det er sådan, at når magmaen bevæger sig op under en vulkan, så ryster jorden. Mm. Og ligesom og når magmaen, når den en smelte magmaboble presser sig på 1000 grader smelte, så hæver jorden sig ovenover som et varmt brød i en bagerum. Mm. Og på den måde så hæver vulkanen sig ind i udbruddet. Mm. Og så kan man tage prøver af de gasser, der siver ud af vulkanens krater, inden udbruddet kommer. Og der kan du af den kemiske sammensætning i den de gas, der kan man se, om der er et udbrud på vej eller ej. Ja, men man kan varsle et halvt minut før. Ja, altså jordskælv har noget med et halvt minut, men vulkanerbrud kan man godt varsle et stykke tid i forvejen. Ja. Når man holder vulkanen under opsyn. Og der er der altså cirka 200 vulkaner på jordkloden, man holder konstant øje med. Mm. Og der er visu en af dem. Ja. Fordi, og det er altså årsagen til, at der bor 3-4 millioner mennesker. 3 millioner i Napoli, og så også omkring i kampagnen, som regionen kaldes omkring Napoli-bugten. Når jeg så tænker på Island, hvor der kun er 320.000 indbyggere på et land, der er 3 gange større end Danmark. Mm. Og så i kampagnen, der bor der 4 millioner mennesker i en risikozone. Ja. I dag, undskyld jeg siger det, der er Vesuv Italiens problem nummer 1, før mafien. Ja. Mafien kommer på anden pladsen. Vesuv er det første. I tilfælden, den prøvepud? Ja, fordi glem alt om at evakuere 3-4 millioner mennesker. Når du først kan sige det en uge før, eller 3-4 dage før, hvorfor kan man først sige det med sikkerhed? Fordi vulkaner kan drille. Mm. De har det med at give varsler fra sig. De har det med at hæve sig som varmbrød i en bagerund, og så sænke sig igen. Og så sker der ikke mere. Mm. Og så jorden ryster, og magmaen presser på. Man kommer ikke til udbrud. Mm. Og så kan det jo ikke nytte, når du evakuerer 3-4 millioner mennesker, og så sker der ikke noget. Mm-mm. Det er desværre en kendsgerning, som man skal være sikker på, før man evakuerer så mange mennesker, at der vil ske noget. Og derfor har Italiens regering, eller civilbefolkningen, civilbefolkningens beskyttelse, den del, at der har man en organisation i Italien, der kun, og man har altså lagt evakueringsplan i bordet. Den hedder Vesuv år 2000, den evakueringsplan. Mm. Og den ligger i bordet allerede, altså for eksempel civilbefolkningsbeskyttelse hedder det, hvordan militæret bliver sat ind. Du må ikke tage din egen bil og køre. Mm. Du skal gå bevæge dig ned til det sted, og enten kører du med tog, eller også kører du med bus. Ja. Jeg har også været nogle steder i Chile, hvor der er evakueringsplaner rundt omkring i byen, så man kan se, hvad retning man skal løbe og sådan noget. Ja. Er der mange byer verden over, der har det? Ja. Ja. Okay. Og så er det også det at sige, at vulkanerne, man er jo blevet mere og mere, man har flere og flere typiske eksempler på, at det er gået godt med at få flyttet folk væk i tide. Nu specielt inden for siden 1991, da amerikanerne hjalp Filippinerne med at evakuere 1 million mennesker væk fra Pinatubo. De amerikanerne havde jo en flybase på Filippinerne. Og det er jo sådan, at man kan sige, som jeg sagde før, at naturen den er på en vis måde måske klogere end os mennesker. Det kan man måske ikke lige sige på den måde, men altså, det er bare det, vi skal lære, og det savner jeg. Og jeg kan mærke det, når jeg udholder min foredrag, at folk de forstår ikke, hvorfor mennesker bor i sådan steder på jordkloden. Mm. I nærheden af Vesuv og Island og alle de der steder, hvor de har vulkaner. Japan, hvor jorden ryster 4 gange om dagen. Mm. Altså, de forstår ligesom ikke, at folk bor sådan steder. Men der er jeg nødt til at understrege, at der, hvor du er født, og livet er godt og behageligt, og du tjener godt med penge, og der holder man til, og sådan er det bare. Og så vil jeg sige til sidst, ikke til sidst, men måske for at understrege de her ting, jeg siger. Jeg bor der også på en vulkan her i København.
Jeg kan da blive kørt ihjel ud på gaden her. Mm. Det er da det samme som at bo på Visu. Jeg kan da blive skudt ned, hvis det er ulykken, eller ramt af en eller anden tagsten i hovedet. Mm. Altså, man kan jo blive udsat for alting. Ja, man kan ikke gardere sig mod fare. Vi kan ikke forvente for lange af garanti for, at der ikke skal ske os noget. Mm. Går mange tusinder eller millioner år mellem vulkanudbrudene, ikke? Ja. Og, så, men er der nogen, man særligt forventer, vil gå i udbrud? Ja, det er der. Etna på Sicilien ved at gå op i øjeblikket. Der er en vulkan i Indonesien, Sinabung på Sumatra, der også rører på sig. Og så er der i Kilauea på Hawaii, som faktisk koger lidt over i øjeblikket med lava. Og så er der en vulkan på Kamtjatka-halvøen i det østlige Rusland, der også rører på sig i øjeblikket og oser temmelig godt. Så der er altså vulkaner, som faktisk er temmelig aktive. Og som ligger i nærheden af byområder? Som faktisk, ja, det er der faktisk, men som man tager med ganske roligt og stille. Ja. At det går nok alt sammen. Det gør det jo også. Ja. Ja. Men så tænker jeg på, der er også, hvilken rolle har vulkanerne spillet i menneskets liv? Jeg tænker sådan lidt mere religiøst og sådan, jo, gennem tiderne. Jamen, vulkaner har jo spillet en stor rolle. Vulkanerne har været med til at ændre verdenskulturens gang. Vulkanerne har jo udryddet kultur. Har jo været med til at udryddet kultur. Ja. Altså været med til at udslætte en hel verden kultur. Tænk på Atlantis. Mm. Atlantis, det var det land, der lå i Atlanterhavet, ifølge den græske filosof Platon, hvor alle havde det godt, og de tilbad guden Poseidon, havguden Poseidon. Og menneskene var gode, og de var så venlige, de havde så det pragtfuldt. Men så en dag, så begyndte de at blive rovgriske. Til sidst, så bliver de amoralske, og så råber de alle, bekriger de alle de lande, der ligger omkring. Mm. Og så kommer, men så bliver guderne vrede. Så bliver Poseidon vred, så sænker han landet i havets dyb på en dag og en nat. Sådan så landet, bum, går lige ned i havet ved jordskæl og vulkanopbrud. Mm. Men problemet er bare, at Atlantis, mener jeg, aldrig har eksisteret. Mm. Det er det samme som Bibelens syndflodsberetning. Vi mennesker, vi bliver faktisk syndige. Og så kommer vor herre og siger, at den går ikke længere. Mm. Du har den i alle de store verdensreligioner. Mm. Hinduismen, islam og jødedom. Hele historien om menneskenes, det gode og det onde, der kæmper imod hinanden. Mm. Og så begynder det forfra igen. Mm. Så det er jo det, der er så fascinerende. Mm. Så jeg mener faktisk, at Atlantis, det er en teori, en hypotese, som Platon fik igen fortalt fra, ikke Solon, for han levede 300 år før Platon, men genfortalt igen og igen, og måske har han taget historien fra Santorin, den græske vulkanø, der eksploderede for 3.645 år siden, og som udslettede kulturen på Kreta, og sendte tsunamibølger ind under Kreta, over Kreta, og så den minoiske kultur på Kreta, er identisk med Atlantis. Mm. Men problemet er bare, at Platon skriver i sit beretninger om Atlantis, at det skete for 10.000 år før hans tid, det vil sige 12.000 år siden fra vores tid, og ikke 1500 før Kristus, siger jeg. Ja. Men måske har han taget fejl. Mm. Det ved vi ikke noget om. Vi mangler beviser. Ja. Og nu skændes og søger alle om Atlantis. Det har garanteret ligget i Spanien. Det har garanteret ligget i Atlanterhavet, i Stillehavet og alle mulige steder, holdt op med at lede efter Atlantis. Ja. Det er forgæves. Mm. Det finder vi aldrig. Ja. Men du har også fortalt mig lidt om, at man har tilbedt vulkaner og ofret til vulkaner. Kunne du fortælle lidt om det? Ja, det vil jeg meget gerne. Altså, det er jo sådan, at de kræfter energier i naturen, når naturen var så stærk og voldsom, og mennesken ikke havde kontrol over at kunne sige til naturen, nu holder du dig i ro, og den ikke respekterer det, så måtte man ofre til den. Mm. Og på den måde opstod offertilbedelsen. Mm. Og der kan jeg ikke lade være med at nævne Johannes V. Jensen. I en lange rejse, der skriver han om fyr, en ung knægt, dreng på 16 år. Han går op på vulkanen, Ildbjerget, og så stikker han en træpind ned i en glødende lavasprække i jorden, og bringer ilden ned til mennesket, og ilden
er den ældste form for religionstilbedelse på vores jordklode overhovedet. Mm. Ilden, der giver varme, ilden, som holder de vilde dyr væk, mm. og ilden, der kan fortære alt. Mm. Det er derfra vulkanen, at vi har fået religionstilbedelsen, kan man sige. Mm. Vulkanerne, når de bullerede for meget, så skulle man ofre til dem, og desværre en gang imellem ofrede man altså også mennesker. Mm. Man fortæller om på Østjava ved vulkanen Bromo, det var et kongepar, mm. hinduistisk kongepar, der levede en gang for mange, mange tusind år siden. De kunne ikke få børn, og så lovede de guderne, at hvis de pludselig fik børn, så ville de ofre, et af deres børn til guderne. Og så ofrede de. Da de så pludselig får, jeg ved ikke hvor mange børn i række, så kommer der en stor katastrofe over hele landet. Så kommer alle deres undersåtter befolkningen og siger, I har ikke holdt jeres løfte over for guderne. I skal ofre den yngste af jeres børn. Så dræber de det yngste af deres barn. Og der, hvor de dræber barnet... Altså felterne gør det, eller det befolkningen? Det var kongeparret og felterne, der gjorde det. Så opstår der en ny vulkan på stedet. Mm-hmm. Og det er Bromo, vulkanen Bromo. Og i det øjeblik, at den vulkan opstår, så lyder der en stemme ud fra vulkanen og siger, gå hjem med fred, jeg har det godt nu. Mm. Og siden dengang, indtil for cirka 100 år siden, der ofrede de hinduerne på Østjava, en gang om året et af deres børn, de smed den simpelthen ned i krateret på vulkanen. Altså, hindu-samfundet, eller hver familie, eller hvordan? Nej, nej, det var kun et barn, der blev offeret en gang om året. Ja. Men jeg synes også, det var et barn for meget. Ja. Det må jeg nok sige. Men nu nøjes man med riskager og høns. Ja, det er det bedre. Altså høns, det er meget bedre, og så riskager. Ja. Men for at komme til en anden dramatisk historie på Hawaii, ligger der i Stillehavet. Jeg tror, vi må stoppe her. Jeg tror ikke, vi skal nå lidt mere. Ej, nej, men det er jo også... Ja, så vil jeg høre, men hvad er det sådan, at rejser du afsted, når du hører, der er en vulkan i udbrud? Ja, altså, når jeg har mulighed for det, og det koster også at rejse ud, men altså, når jeg har mulighed for det, jeg rejser specielt til Island, når der kommer et vulkanudbrud, og også til Italien. Mm. Så Etna har jeg jo set i udbrud adskillige gange, og Stromboli også. Vesuv har jeg ikke set i udbrud, og jeg er spændt på, om jeg kommer til at opleve det, men man siger jo, at Vesuv skal komme i udbrud inden år 2026. Ja. Det er sådan ligesom noget, man siger, men man har ikke rigtig noget bevis for det. Mm. Men det er sådan, det er ligesom sådan er blevet ind at sige det der. Det sker ind år 2026. Okay. Har du så, hvilke lande har du rejst til for at opleve vulkaner? Ja, jeg har rejst meget i Indonesien, specielt på Java, Bali og Indonesien. Så har jeg været i Japan, set de japanske vulkaner, så har jeg været på Filippinerne. Jeg har stadigvæk Mellemamerika og Sydamerika til gode. Og der ved jeg, at jeg har meget til gode, fordi der ligger altså et hav af vulkaner derovre. Mm. Og der er altså nogle stykker af dem, jeg meget gerne vil overse. Og så er der i Nordamerika, der har jeg været på St. Helens og Mount Rainier, der ligger i staten Washington. Mm. Og så har jeg været på Hawaii og se vulkanen der. Mm. Så jeg har rejst en del steder på jorden, men jeg vil gerne rejse specielt Sydamerika og New Zealand, Nordøen, den nordlige del af New Zealand, vil også gerne se vulkaner der. Ja, det er meget smukt. Ja, men det er jo godt, du er lidt til gode jo. Ja, men altså, jeg har ikke tænkt mig at dø forløbig. Nej. Altså, livet er desværre for kort, men altså, så længe jeg kan, så vil jeg prøve på at komme til nogle andre steder også. Ja. Og se noget. Har du så sådan nogle yndlingsvulkaner? Ja, det synes jeg, Hekla. Island, den islandske vulkan Hekla, det er sådan en favoritvulkan. Og det har noget at gøre med, at i de cirka knap 500 år, der hørte Island ind under Danmark, rent politisk. Og så siden dronning Margrethe den første og hendes efterfølger der, så røg jo Norge, og da Island hørte under Norge, så røg Island også ind under Norge. Og de fik jo først deres selvstændighed i 1944, altså under afslutningen til den anden verdenskrig. Og der var Island jo en dansk ø. Og hernede i Danmark, der interesserede man sig enormt meget for de islandske vulkaner. Mm. Og specielt Hekla, fordi der er så mange sagnlegender om Hekla. Og jeg har skrevet en bog, der hedder Hekla, Islands dronning. Mm. Fordi Hekla, det har altid været sådan en slags dronningvulkan for Island.
fordi det er den, som har haft de voldsomste, meget voldsomme udbrud i historien. Mm-hmm. Ikke de nødvendigvis mest eksplosive, men mest askeproducerende, altså med vulkansk aske. Og asken blev spredt for vinden. Og i 1947, da Hekla var i udbud, der lå der meget mere aske hernede over Danmark og i København, end der gjorde i 2010, da vi fik askestødet herfra til at lukke luftrummet. Men det var meget voldsommere. Mm. Men der fløj vi jo heller ikke rundt i verden. Der var luftrummet jo heller ikke i så tæt befløjet flyruter, som det er nu. Nej. Det kan man godt sige. Ja. Så vil jeg høre, hvordan i forhold til dit liv herhjemme, hvordan har vulkanerne påvirket dit liv i Nordvestkvarteret? Ja, altså jeg holder foredrag om det. Altså, jeg har da været både på biblioteket nu her i den vinter, vi er gået igennem nu, og så har jeg været også i Sognegården, og jeg har da været i, og skal nu igen, nu skal jeg til Valby her, det bliver ikke før i september, men alligevel, jeg har da, og generelt så synes jeg, når jeg møder folk, der vil snakke med mig om det, jeg går samtidig over på biblioteket på Rentemestervej, og så kommer der nogle folk hen og siger, at det var et godt forhold, du holdt, og de synes, det var spændende, og så videre. Så det påvirker mig da en lille smule. Ja. Absolut. Men altså, det er ikke noget, sådan, jeg går sådan ellers og snakker om til alle og enhver. Men når folk kommer hen og taler med mig om, at de har hørt det foredrag, og så videre, så gør jeg det. Og det er, hvor jeg går til fitness nu, for eksempel 2 gange om ugen. Doktergården, der har jeg også holdt et foredrag. De spurgte, om jeg ikke ville gøre det, så gjorde jeg det gerne. Ja, men du har i det hele taget mange foredrag i Københavnsområdet. Ja, jeg har generelt foredrag om vinteren i vintermånederne i Københavnsområdet på FOF og biblioteker og Folkeuniversitetet og sådan. Og højskoler også i øvrigt. Ja. En del også enkelte AUF-kontor og så videre. Ja, og du sidder og skriver også alle dine bøger i din lejlighed, ikke? Jo, det gør jeg. Det gør jeg. Så researcharbejdet, der har jeg jo, men der må jeg sige, de bøger, jeg har skrevet nu, der har jeg jo brugt meget tid på at rejse rundt og få de oplysninger, som jeg skulle bruge, fotografere og så videre, ikke? Så det er jo et stykke arbejde at lave sådan en bog. Ja, stort arbejde. Har du så nogle nye bøger på Jeg har lige skrevet en om sagn og legender, der handler om vulkanerne, om alle de forskellige myter og savn, der er omkring vulkanerne og ved de store vulkaner. Og der er der jo temmelig mange om Hekla og Island, og man troede i middelalderen, at Hekla var indgang til helvede, og Gud havde en aftale med djævlen om, at indgangen skulle stå åben, og man var sikker på, at folk blev grillet, de syndige mennesker, de blev grillet i skærsilden, når de var døde i helvede i Heklas ildkammer. Og ordet hækker betyder hækkenfelt. Så hvis man skændes med sin kone, og hun siger, at du kan gå i hækkenfelt til, så betyder det at gå til Heklas ildkammer. Okay, ja. Og hvornår udkommer den? Har du en dato for det? Eller? Nej, det har jeg ikke, men det bliver i løbet af sommeren her. Ja, så. Og hvad hedder den? Den kommer til at hedde Sagn og Myter om Vulkaner. Okay. Og hvad har du planlagt nogle vulkanrejser i nær fremtid? Ja, jeg skal jo til Italien nu her på søndag med Victors farmor. Det er sådan en vulkantur, hvor vi flyver ned til Napoli og skal have 2 dage der. Og så skal vi op på toppen af Vesuv, kører i bus op til 800 meters højde, og så skal jeg gå med gæsterne de sidste 300 meter op til krater. Og der kan man så se ned i selve vulkanen og ud over hele bugten. Og bagefter kører vi ned og ser udgravningerne af Pompeji på sådan et par timers besøg, hvor vi går rundt i ruinbyen og kigger på templerne og gipsafstøbningerne, som man har lavet de der omkomne mennesker, der døde, mens de flygtede. Det blev overrasket af vulkanen, ikke? Ja, det lyder spændende. Det bliver spændende, og så skal vi til Stromboli og til Etna på Sicilien til sidst. Hold da op. Ja. Ja, jamen det lyder som nogle rigtig spændende planer. Ja. Ja, og så må du have rigtig meget held og lykke med din næste bog. Jamen tak skal du have. Og så vil jeg sige tak for dag. Det var rigtig interessant. Jamen, jeg håber, at du har været tilfreds med det. Jamen, det har jeg så sandelig. Jeg siger også tak.